her det er Ra, som er klar til at tage i skole på, hvad hedder den her dag i dag? Celebration of Day of the Dead. In honor of children. Let's go. Alle børnene på skolen, de har lavet deres egen skelet. Den der har fået dukketøj på, tror jeg. Den her sporty en. Var det flot, hva'? Skat. Wow. Me too. Vil du se? Det her med at få de døde. De døde lærer får lækker mad i dag. Her har vi nogle af de. Og Coca-Cola får de også. Og nogle kager. Og frugt. Og et glas mælk. Bueno. ¿Alguna persona que traiga acá? Fuerte el aplauso. Nu skal vi danse en dans, som vi øvede den sidste uge. Vi har mexicansk tøj på. Pigerne, de har en kæde af blomster, og drengene, de skulle lave deres egen kors med blomster på.
aplauso para estas hermosas danzas que utilizamos. Invitamos a todos los niños que van a participar en el concurso de Catrinas y de Catrines. Asimismo, llamamos al profe Porfirio al área de sonido para que... Bagefter var det en konkurrence af, hvem var bedst klædt ud. Fuerte el aplauso para Paulette de cuarto A. Fuerte el aplauso para Alexander. Skal vi gå hen og kigge i dit klasselokale og vise det til din klasse? Skal vi gøre det? Okay. Så kom, viser du vej. Hvor sidder du henne her? Er det din plads? Oh. Og det er de lektier, du skal lave til på mandag, ikke? Så skal du lave de her regnestykker. Så det er lidt anderledes klasseværelse, end det du har i Danmark. Ja, for Monday. We got lots of toilet paper in this class and soap. Oh, that's the golden thing? Is it a surprise what you get? Den gyldne boks, hvor man trækker en overraskelse ud. Og der sidder læreren. Og når man går på toilettet her i Rask klasse, så skal man selv huske at tage toiletpapir og noget sæbe med derhen. Det er vist den, man skal have med, når man går på toilet. Bare hvilken klasse går du i Mexico? Anden klasse. What? Anden klasse? Anden A? Der er ikke nogen legeplads på min skole, men der er et kæmpe træ.